Kom nu! Goddag alle sammen. Det er i dag den... Mens jeg lige ændrer vinkel på stativet her, så er den her. Nu har de sat stativet på et utroligt farligt sted. Men ja, det går. Sådan, det står stille sådan. Jeg skal lige til at lave noget morgenmad. Jeg tror bare, det bliver to æg, og så en eller to af de der proteinrugbrødsbolle ting, jeg også spiste i går. Som sagt fejrede jeg lidt den der start på mit 4-dages cut, men det starter så i bare i dag, som jeg laver tirsdag til torsdag og fredag. Så det bliver i hvert fald morgenmad for i dag, og det bliver egentlig bare en eller to af dem der, og så to æg. For jeg har kun et modul i dag. Så når jeg kommer hjem, så tror jeg mig, at jeg tager til træning eller lidt senere, men jeg vil helst ikke spise for meget inden, for det kan jeg godt lide. Så rammer min pyrogrammer bedre, som jeg har lige nu. Jeg har ikke nogen pyrogrammer, men jeg skal ned og hente den i dag, tror jeg, hvis den er kommet. Og så er min kæreste også kommet, så det var rart. Så når vi først er hjemme klokken 2:45 i går aftes eller sådan noget, fordi hendes tog var forsinket. Mange vil sige, at jeg spiser og drikker nogle mærkelige ting, når jeg cutter. Det gør jeg også. Men det er kun fordi, det smager meget bedre. Så nu tager vi lige et glas kakao. For at få nogle ekstra kulhydrater. Og det er egentlig mest for at få med kulhydrater til, at man skal træne, og så få dem et bedre pump. På grund af de der hurtige kulhydrater. Jeg har stadig ikke været i skole nu, så det er stadig bare så, jeg har flere kulhydrater til den tid. Vi tager et glas kakao. Jeg tror, jeg tager lige omkring 360 gram. Så det passer meget godt med 35 gram kulhydrater. Der er også forholdsvis meget protein i kakao, så det er et rigtig, rigtig god til at drikke med bulker. Drik sådan en her. Der er lige den her. Der er 570 kalorier, 5 gram fedt, 95 gram kulhydrater og 35 gram protein. Så drikker jeg en hel liter, hvilket egentlig ikke er særlig svært. Det gør jeg tit. Nogle gange, hvis jeg kan, så prøver jeg så, at man kan få en om dagen. Da det er nemme kalorier igen, så da jeg har svært ved at spise, så drikker jeg en om dagen, og så er jeg egentlig sådan godt på vej både på protein og kulhydrat. Jeg skal lige til at tage i fitten nu. Jeg skal lige gøre klar, tage den tøj på, få alle mine ting, jeg skal bruge. Jeg træner ryg og biceps i dag, hvilket er en dejlig træning. Jeg skal på dødløft lidt tung vægt, hvilket jeg ikke gør så tit, så det glæder mig til. Jeg har ikke nogen pyrogør, for den er stadig kommet nu, som sagt. Så jeg tror, jeg er nødt til at gå op i Fakta for at købe en. Jeg tror, jeg regner med, at jeg køber en sukkerfri en, fordi jeg gerne vil spare nogle kulhydrater til senere. Jamen, så køber man en enkelt af dem. Det bliver sikkert en kult. Bliver hvide sukkerfri, som også drak tidligere, da jeg kottede tidligere på året. Så med all in tager en af de der små energidrik eller en af de der isting. Og så burde jeg gerne have koffein og energi nok til at få trænet. Og så tager jeg lige min BCAA-piller med, så kan jeg tage dem deroppe. We'll be right back.
Kom nu! Sådan der! Nem! Sådan der! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! En til! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Sådan der! Stadig en del klor tilbage. Jeg har lige spist en blåbærskjus, som sådan en aftensmad, kan man sige. Vi skulle have spaghetti carbonara, men der er sådan forholdsvis meget fedt i, så jeg valgte ikke at spise det. Så nu tror jeg, for at få noget mere protein, det mangler stadig en del endnu. Jeg spiser noget toast med nogle æg, nogle spejlæg ovenpå, og så spiser jeg en proteinbar. Og så ser vi bagefter, hvor mange kulhydrater der er tilbage, og hvor meget protein jeg mangler, fordi fedten kan jeg nemt få, det er bare det. Det kan jeg i hvert fald nemt få i hjælp ved 80'er. Ved hjælp af olie, ved hjælp af sødmælk, alt muligt. Så det er nemt at få med det med, så mine kulhydrater og protein passer. Så hvis jeg har en masse kulhydrater tilbage, så drikker jeg noget kakao. Hvis jeg har så meget tilbage, så tror jeg, at jeg tager en lille smule proteinpulver. Eller en ekstra proteinbar. Så skulle jeg gerne ramme min kalorier sådan forholdsvis nemt. Jeg fik lige lavet min cardio i dag, men så ville jeg spise 100-200 kalorier under det, jeg skulle ramme i dag. Jeg sad på lige omkring 400 kalorier på min 4-dages kort der. Så det vil jeg gøre nu, og så går jeg meget gerne til at se, om jeg kan tage omkring til et kilo i morgen. Det lyder voldsomt, men størstedelen af det er vandvægt. Det jeg så vil jeg spise er 5 stykker toast hver med et spejlæg ovenpå, spiser en minimum proteinbar, og så drikker jeg en halv liter kakao, som får mig til at ende på macrosene 176 protein, 238 kulhydrater og 68 fedt, tror jeg. Lige lidt over fedt, men det er egentlig okay. Jeg går lidt ned på kulhydrater, så det er egentlig helt fint. Protein er lige omkring det gram, 180-200, så det er tæt på hver gram. Jeg har sat det lidt højt, bare så jeg er sikker på, at jeg får min protein. Så er 176 egentlig helt fint. Så det er lige til at lave nu, og så skulle jeg gerne være forholdsvis med til i morgen også. Det kan godt være, at min weigh-in så ikke bliver så lav, fordi jeg spiser tæt på at gå i seng, men jeg ved, at jeg kommer at være et underskud kalorier, så det er helt fint. Do you?